Velkommen til Live fra Tirstrup. I dag har det været den første dag på Tirstrup Idrætsskoles drama-uge. Derfor har vi sendt vores rapport ud for at tjekke, hvad der sker ved skuespillerne. Velkommen. De står her i øvelokalerne, starter sammen med Ole Stabæk, som er nu i stillingsspørgsmål. Hvordan går det? Er det sjovt? Ja. Får du skåret? Får du fisset på det her? Hvad hedder skuespillet? Hvad hedder skuespillet? Ja, tak skal du have. Vi er ikke med til. Tilbage til studiet. Tak skal du have. Vi har flere seere, der har spurgt os, hvad er det mest solgte fra Brugsen til skolen her? Derfor har vi sendt vores reporter Christian ud for at undersøge det lidt nærmere. Christian, kan du vise os, hvad du har fundet ud af? Og velkommen til dagens bestseller. Jeg hedder Christian, og jeg vil præsentere lidt for dagens bestseller i Tirstrup Brugs. Jeg er kommet for at snakke dårligt synsel, som præsenteret. Ja. I dag har jeg fundet dette fiskemands krydret filetstilt frem, som er en stor efterspørgsel nede fra efterskolen. Den er til den nette sum af 50 kroner. Hvad er det, der får eleverne til at købe? Jamen, det er et meget stort spørgsmål. Men når de sidder og tykker af deres dejlige rugbrød, så er det godt med noget krydderstilt til. Og det var alt for i dag. Og tilbage til studiet. Okay, nu skal vi videre til reklamer. Kogjo, så benene væk under dig. Velkommen til Unbreaking News. Goddag. Jeg får nu at vide i mit øre, at hjulet er blevet opfundet. Elvis Presley er død, og USA er under angreb af terrorister. Fly, drager. Når terrorister i fly med tatoveringer af drager. Ja. Og hvad siger du? Jeg får at vide i mit øre, at Sidney Lee bruger selvbruner. Det var alt for Unbreaking News i dag. Nu går vi videre til leg med ordsprog. Vi er samlet her i dag for at bevise et forsøg, som vi har lavet. Forsøget går ud på et ordsprog, som vi har fundet. Programmet hedder dermed Leg med ordsprog. Ordsproget siger jo, spring ikke over, hvor gærdet er lavest. I dag har vi symboliseret et gærde, et meget lavt gærde herover med en trampolin, som er fusk, svindel og humbug. Et meget højt gærde her ved siden af, som vi også vil prøve at se, om man så kan komme over, fordi man skal jo ikke springe over det lave gærde. Nej. Så er det det lave gærde med den lille svansede bøsse atlet her med sine lange hvide stænger. Ja, se hvor fint han kommer over. Det høje gærde, som vi har en rigtig atletiker, en rigtig sportsmand. Ja, kom Peter! Se om du kan komme over! Nej, det lykkedes ikke. Nej, og vi har dermed konkluderet, at man altid skal springe over det lave gærde, så ordsproget er jo nok lidt humbug og fusk. Velkommen til Leg med ordsprog. I dag skal vi se om ordsproget, man skal ikke græde over spildt mælk, passer eller passer ikke. Ja, som vi kan se, så passer det ikke. Man kan altså godt græde over spildt mælk og få det bedre.